bare mine øjne. Mine øjne vil bare falde af. Nej, det gør jeg. Hey, vi går bare rundt sådan her, så vi er rigtig genstarkt. Så kommer Jura bare fjern. Ej. Satan. Maskine. Jeg har ikke min lygter med. Har du ikke lygter med? Jo, det er ude i bilen. Jamen, der er drukket. Far, hvorfor drikker du også hele tiden? Nej, det gør jeg sgu ikke. Henter du ikke min lygter? Og der er nogle maskiner, far. Ja, så du godt. Jeg henter lige en lygter, så. Ja. Ja, den der stige også, den er totalt ustabil. Ikke fordi jeg prøver at gå op ad den. Nej. Den går sådan her. Hvad er det nu? Hold kæft, hvor varmt. Jeg passer på, at jeg går på mærke gulvet. Du skal ikke lige gå derover på at se. Hold kæft, hvor fik jeg op i hovedet der. Hvorfor skal jeg også bruge til at åbne? Hvad er det? De har også haft katte. Ej, der er hundefodspor. Nå, det står ikke i vejen. Undskyld.
Det er mælk. Åh, hvor er det irriterende. Det er da sært. Har du fodbold? Der er ikke noget. Hvad fanden? Oh, avis. Ej, jeg er 2008. Ej, jeg havde kommet fedt i hovedet, mand. Der lugter lort fra. Det lugter lidt ikke så godt. Kom ned. Det var altså slutningen. Ja. Den her bliver. Ja. Kom her. Der har ikke været nogen flere år. Hvor er der hele? Ej, der er kom lige. Jeg kan ikke gå op alene. Jeg håber sgu da trappen holder, mand. Hvad kæft, man var små i gamle dage i højden. Ja. Okay. Ja. Marie. Hvad? Jeg skulle lige bruge. Hvad lavede du? Der er godt nok lavt til loftet her. Jeg kan ikke engang stå op. Nej, det er jo det, jeg siger. Gulden. Hvad var der derinde? Var det åbent? Hvad var der? Lige censurerende. Ja. Så er der fint gardiner. Kan jeg klippe det på? Ad. Vil du fjerne det på min arm? For meget over det hele. Oh. Det var det for denne video. Vi ses.
der har prøvet at redde det her ud. Thank you.